I Danmark ser vi et skiftende klima med øget nedbør. Men hvordan kan separat kloakering hjælpe os med at håndtere disse forandringer? Og hvad koster det? Mange af vores kloaksystemer er fælleskloakerede, hvilket betyder, at regnvand og spildevand fra vores hjem ledes ud i det samme system. Det kan overbelaste systemet og føre til oversvømmelser og vandskader. Løsningen? Separat kloakering. Dette system adskiller regnvand fra spildevand. Kommunerne opfordrer nu boligejere til at separere deres spildevand og regnvand. Hvordan? Kloakeringen adskilles i offentlige områder, og boligejere pålægges derefter at tilpasse deres systemer. Men hvad koster det? Det afhænger af, hvordan du vælger at håndtere regnvandet. Prisen for at tilslutte separat kloakering til kloaknettet er mellem 500 til 700 kroner per meter og omkring 6.000 kroner for en brønd. Lokal afledning. Du kan også vælge at lede regnvand væk lokalt, for eksempel ved hjælp af en faskine. Dette koster typisk 10.000 til 20.000 kroner. Vær dog opmærksom på eventuelle ekstraudgifter, som for eksempel reparationer af eksisterende kloaksystemer. Før du går i gang, anbefales det at indhente tilbud fra forskellige kloakmestre for at få den mest nøjagtige pris. Tjek også med din kommune for tidsfrister og eventuelle påbud. Og hvis du planlægger at købe et hus, sørg for at tjekke, om der er krav om separat kloakering for at undgå uventede udgifter. Ved separat kloakering kan vi beskytte vores hjem og miljø mod de udfordringer, klimaet bringer. For mere information, besøg din kommunes hjemmeside eller kontakt dit lokale vandværk.